Morten Vækgaard, sejr 2-1 over Ikast i dag. Det holdt hårdt, det holdt rigtig hårdt. Du bliver stemt ind som kampspiller med hele 4 stemmer. Ja. Stemmerne var godt fordelt, der er mange, der kæmper og røvner ud af bukserne. Første halvleg godkendt foran 2-0. Hvad fungerer for jer? Jamen, jeg synes egentlig, at vi får lagt vores pres helt kanon. Og lukker Ikast i nogle gode fælder og slår nogle omstillinger på dem, fordi vi ved, at de er godt fodboldhold. Nogle unge drenge, der løber stærkt. Så sidste 10 minutter første halvleg og mere eller mindre det hele anden halvleg, der er det på deres præmisser. Hvad ændrer sig? Jeg er faktisk svært ved at finde ud af det, men de begynder at spille rigtig godt fodbold, og vi hænger efter hele tiden. Men jeg må bare sige, at de unge knægte derinde, de går sæt med til den, og i dag er det en holdpræstation, at vi får point med herfra, eller får sejren. Fordi vi er under pres i 45 minutter plus 10 i første halvleg eller sådan noget, men det er en fed sejr. Og det er en vigtig sejr for tabellen. Det er også en hård kamp inde på banen fremad for nogle lidt dumme gule kort, måske, der bliver gået til den, og der bliver hævet i trøjer og sådan noget. Hvordan ser du selv derinde med den hårdhed der? Jo, men det er jo en kamp for mig. Jeg elsker, når der bliver gået til den, og jeg synes sgu, det kan godt være, at det er unge knægte på vores hold, men de har lært at gå til den, og det er fedt. Altså, og det er det, der skal til og i de rækker her, det ved vi. Det har vi erfaret mange år. Kampspiller, tillykke. Tak for det.